Hej og velkommen til Adam Gaming, og velkommen til endnu en video her på kanalen. Og igen, så er det egentlig tid til FIFA 23 og FIFA Ultimate Team, og endnu en pack-åbning. Og ja, vi har 8 packs, og ja, vi starter egentlig med en guldbakke, et sjældent kort ud af 12 blandet. Ja, det er selvfølgelig engangskort som normalt. Elche Spanien målmand, så gør den i 70 rated. Ah, 80. Victor Nielsen. Vi siger bye bye. Jeg skal ikke bruge noget til det, og den der blokrunde, den har jeg allerede i forvejen, så. Vi vil hellere have Kongsen. Selvom Nielsen, han blev fik solgt. Vi er ligeglade. Vi kan ikke bruge ham til noget. 12 blandet guldkort, og det er bare 3 sjældne. Okay. Franke, målmand, my name. Det mener du ikke. Så får vi Areola. Men godt. Ja, der er der, tror du, 2 ukrainer fra den samme klub i den samme liga, i den samme pakke, i det samme kort. Okay. Men der er der den falske Stoichkov. What for? Ja. Vi kan da ikke bruge noget til nogle ting. Bye bye. Brug 3.000, så er jeg på. Vent, 100.000. Please, please. 100.000. Kom nu! Okay, ja. Yeah. Undskyld, jeg var lidt høj, men... Ej, det er fedt at igen være oppe på 100.000. Jeg har engang været oppe på 200.000, men det er dejligt at være tilbage til 100.000. Tørn blandet guldkort, spiller og engangskort. 3 sjældne. Og jeg gider, at vi kunne finde Team of the Season, fordi de er jo nemlig udkommet. Jeg kunne så ikke bare være nøje eller noget, i stedet for det der bagmand. Men Gurs Handles, hvis jeg fik nøje. Han kunne ikke starte inden, så... Ja, det er det jo. Alt. Bare, vent. Hvad er det der for en jubelscene? Kan man godt... Det er en sænket albue. Vi tager den lige, og så det her. Det kviksælger vi den. Vi håber, at den anden bliver beholdt, fordi hvis en eller anden fed jubelscene, så vil vi jo gerne have den. Okay. Det er en draft på letpak. Vi kender den godt. Det er bare lort, det der. Vi gider engang se animationerne, fordi det er ham der Gordon, ikke fortjent. Så en spansk dans også. Han skal i hvert fald... Han skal... Det kan godt være, at der er mange sådan shorts, vi får op. Packs fra... Hvad hedder det? Pack åbnings, men... Ham, der går dog, han fortjener ikke at få en short. Det gør han seriøst. 2 sjældne guldspillerpakke, 81+. Hvor er det Eriksen? Eriksen? Jeg er Casemiro i forsvaret. Han er dog noget dårligere end Essien. Han er 9 ratings dårligere. Han kommer ikke til at starte med inden, men sådan er det. Endnu en af dem. Sådan Team of the Season. Ej. CB. Ej, John Stones. Du scorede, hvor der var millimeter mod Arsenal. Og så lige en Team of the Week yre. Hvorfor kommer han ikke op først? Det er sjovt, at jeg lige får en dansk angriber, der er Team of the Week. Fordi vi har faktisk også en anden
angriber for Danmark, som er også Team of the Week, det er nemlig Højlund, som jeg så ikke har mere. MLS. Det var han i hvert fald ikke sidste år, det kan jeg huske. Eller så er det bare mig, der ikke har lagt mærke til det. Der er simpelthen også en tredje en af dem. Please noget. Åh, så er det ikke Team of the Season. Unana. Unana, unana. Unana. Som med Dani Olmo. Wake med dem. Pak med 8 La Liga-spillere. 3 sjældne og 5 almindelige. Hvis jeg får en Team of the Year, Benzema, eller Courtois. Courtois, det er også fint nok. Team of the Week. Team of the Year. Ej. Så Benz, almindelig. Lewandowski. Det var godt nok vildt. Vi Pegasus Lewandowski. Jo, har vi noget for... Ej, vi har ikke noget for Barca. Men alligevel... Heller ikke La Liga, men... What? Ej, kunne det så ikke være hans own to watch? Anden god... Den, der er plads til Benzema. Hvis han bare havde været der Benzema... Fordi han er den samme rating. Men vi får Brad Wave. Og Levan selvfølgelig. Det er jo bare... Altså, det er jo bare glæde. Det føles så. Altså, det er det bare. Jeg ved godt nok vildt det der. Vi havde fortjent Levan. Det synes jeg, det havde vi. Så tak fordi du så med video. Husk at like og subscribe. Det gør mig glad, og det er nemt, det er lækkert. Hvis du gerne se flere af mine videoer, så bare gå ind på min kanal om gaming. Vi ses i næste lækker gamer video. Hej hej.